Skal I have noget? Ja tak, jeg vil gerne have en lille fadøl. Ja, jeg skal bare have lov. Hvorfor ikke en fadøl? Er du for nærig til at købe en fadøl? Det er da bedre. Det er sgu da dig, der gjorde en lille øl. Ja, det er fordi, det er for fodboldagtigt på en eller anden måde. Tak. Så sidder du med sådan en mega lille glas nu, jo. Hvorfor kan man egentlig ikke få en lille øl i et stort glas? Altså, vil du høre ideen eller hvad? Hvad for en idé? Jeg er op hele natten, og jeg ser Matador på YouTube. Du kan da ikke nå at se hele Matador på en nat. Jo, jeg så hele Matador. Så får jeg den her idé. Af hvad? Vi laver sgu den tv-serie. Folk vil se det. Bliver det ikke underligt? Selvfølgelig vil de da se det. Hvad siger du, Poul? I to vil lave en tv-serie, der handler om jer selv, Thomas og Mathias, der prøver at lave en tv-serie om jer selv. Præcis. Ja. Spændende. Det er måske egentlig meget spændende på en eller anden måde, men jeg ved ikke. Jeg synes bare, det skal bare ikke være webisodes. Det skal være tv-serier. Så skal det være noget. Hør, nu må I ikke misforstå mig. Jeg er vældig glad for, at I er her. Men jeg synes altid, at I ser så meget alene. Var det ikke en idé at finde nogle damer? Det er måske rigtigt nok. Altså, vi skal da lave noget med nogle med piger. Jeg tror bare, altså Tinder, jeg gider ikke at snakke om det igen. Altså, det virkede ikke for os. Altså, det fungerede for mig. Hvad vil du gøre så i stedet? Jeg tror mere, jeg er mere til den der, du ved, old school måde, hvor man møder sådan folk nede i supermarkedet eller andet. Altså sådan helt casual. Vi stod ind i hinanden. Men er det ikke for underligt at stå i supermarkedet ved siden af mælken og prøve at samle piger op? Det er for underligt. Hej. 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 Hvad så, Roman? Hej, søster. Hvad laver du her? Nå, men jeg var lige nede og kigge på lejligheden nede på Guldbergsgade. Det er faktisk en lidt lille øl, det der. Hvad laver du her? I gang med et møde. Et møde, simpelthen? Ja. Okay. Ja. Okay, nu skal jeg i der. Vi skal lave tv. Det er det, vi sidder og snakker om. TV? Mm. Vi er ved at få detaljerne på plads. Det forstyrrer vildt meget. Og altså, giver I ikke en øl, eller hvad? Jo. Nej. Nu skal vi lige være fokuseret og snakke om vores idé. Rolig, fint. Altså, så går jeg da. Ses. Mathias, hvorfor står du op? Jeg er ikke helt frisk på den der idé med piger længere, fordi det forstyrrer for meget. Det kommer til at handle om vores indbyrdes forhold. Og det, så du er frisk på det, Tim? Ja. Fedt! Skål. Hey. Hvad ser I? Det ved jeg ikke. Ved du ikke, hvad vi ser? Jo, altså, vi ser Netflix. Man kan ikke sidde og se noget, man ikke ved, hvad. Men du ser det sgu også. Altså, har du tænkt at tage den der, eller hvad? Ej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke sidde i telefonen lige nu. Ja, hallo, det er Mathias. Thomas. Ja. Ja, oh, ja, helt sikkert. Okay, nå, I kan godt lide ideen. Okay. Ja. Okay, ja. Så der bliver et til. Hvad? Okay, det var fedt. Hvem er det? Ja, det ja, præcis. Ej, det er ikke helt det samme, så vel? Ej. Et møde, siger du? Ja, det er Sulu. Er det Sulu? Så det skal være en af hverdagen, altså måske. Hej, det er Thomas. Jamen, det var bare, ja. Det er jo meningen, at karaktererne skal være usympatiske. Det er det, der er helt joken. Ja, det skal jo ikke være sådan noget lort, ligesom shit happens. Det er jo dårlig humor. Det er fyldt med ligegyldige karakterer. Ja. Altså, hvad skete der? Vi havde den jo. Det var også bare TV2's hulu. TV2's frække lillesøster. Lillesøster? Så
seriøst, jeg forstår ikke, hvorfor man både skal have navnskilt på og tækkes ved en gang. Jeg forstår ikke, vi rent faktisk har fået det her møde. Altså, vi har ikke forberedt os, og vi har ikke rigtig nogen idé. Altså, hvis ikke de kan stoppe ind ved indgangen, hvad skulle det sige, at man havde navnskilt på? Altså, går der ikke rundt derinde, eller hvad? Stop nu med det der. Hvad gør vi, når vi kommer derind? Hvad siger vi bare, at vi har en idé til en sitcom om os to? Ja. Altså, hvis ikke det bliver os, så bliver det sgu da buber eller et eller andet. Man skal finde en eller anden brud til en landmand, og så skal det gifte sig første blik. Ja, hvorfor ikke, men så fører du altså også ordet derinde. Okay. Ja, whatever. Så lad nu være. Thomas og Mathias. Ja. Jer to? Ja. Goddag, hej. Hej. Preben, han er klar. Vi skal ud og følge med mig. Matador. Det er jo fundamentet, ikke? Der har vi kronjuvelen. Det er jo jeres bedste produktion, ikke? Den er virkelig god, ikke? Så kommer der Borgen, TV-serien Borgen, som falder lidt i samme spor, fortsætter samme linje, ikke? Og så mangler I bare også sådan set Hav og Hasse og vores TV-program. Ja, ja, ja. Sid ned. Men hvad synes du om ideen? Ja, jeg har noteret, at først og fremmest er det en rigtig god idé. Det er sjovt, at jeres sitcom handler om, at I vil lave tv. Det forstår jeg. Men altså, I er også nogle karakterer. Men altså, det er meget mere end det. Det er jo en kæmpe idé. Det er så det, jeg er bange for. At det ikke er. Vi har masser af idéer. Ved du hvad? Allerførst. Undskyld, jeg afbrød. Det kan jo ikke bare være en dans med roser, vel? Der bliver nødt til at være nogle udfordringer af en eller anden art. Men hvad nu, hvis vi får afslag på ideen til at starte med? Så vi får afslag? Præcis! Men hvis I får afslag, hvad i alverden skal serien så handle om? Hvad? Måske får vi ikke afslag, men vi skal bare ændre på nogle præmisser. Ja, jeg tror, det bliver et afslag, desværre. Men ja, det var rigtig fint at møde jer. Jamen, tak for i dag. Ja, fint. Ja, tak. Ja, det var hyggeligt at møde jer. Sådan nogle idioter. Så min teori går faktisk på, at Chewbacca, han har måske en depression. Jeg har faktisk ikke set Star Wars. Nu synes jeg, det er en meget fed karakter. Nå, hvordan går det med jeres tv-serie? Det er blevet lidt anderledes. Vi synes egentlig, at de der tv-kanaler, de er for etablerede. Det gider vi ikke. Det er mere sådan noget YouTube-agtigt. Nej, vi laver radio. Vi har et møde med Radio 24/7. Radio? Det skal være ved at uddø. Ja, ja. Og tv, det tordner også frem lige i øjeblikket. Men vi bruger radioen til at skabe hype om os selv. Og så derefter kommer vi til at lave tv, ikke? Så radioen kan sgu da ikke lave hype om noget som helst. Du lytter til Hav og Hasse, Natradio 24/7, hvor vi inviterer lytterne til at ringe ind og snakke om løst og fast. Først lidt musik, mens vi venter. Jeg bliver så fucking smadret i morgen. Det er lige Matador, så det er sgu mærkeligt, det er blevet så stort egentlig. For det er da ikke underligt, det er en mega gennemført serie. Altså, det er Danmarkskronikken. Nå, men altså, jeg mener bare, det er en ret åben slutning. Hvordan en åben slutning? Det der... Jamen altså, Mads Skjern og Daniel, der flytter til den der... Det der sted. Korsbæk. Ja, altså, man får et indtryk af, at det er sådan rimelig konservativt. Virkelig sådan et rigidt sted, ikke? Og så slutter den. Der slutter første afsnit. Det er en tv-serie. Du bliver nødt til at se resten, du har kun set første afsnit. Men den er i hvert fald god. Ja, det er den, simpelthen. Den er sgu god. Den er god. Ja, det er den. Den er sgu meget god. Skål på det. Skål.